Velkommen til første danske afsnit af Mana Podcast. Og i dag har vi ingen mindre end professor Gabi Schmidt fra RUC, specialiseret i dansk indvandringshistorie. Og det er en fornøjelse at have dig med i dag, Gabi. Tak fordi du gad at deltage. Lad os komme til sagen, Gabi. Ja. Dagens emne er jo indvandringsreligionshistorie i Danmark fra 1500-tallet op til i dag. Og jeg ved godt, det er en lang periode. Men kan vi ikke starte med at tegne nogle tykke streger? Hvem var de første indvandrere, vi kender til i Danmark, og hvad bragte de med sig, og hvorfor kom de hertil? Jamen, de første indvandrere, vil jeg næsten sige, det er de første, der er her. Ikke? Danmark var ikke blevet til uden indvandring. Ja, kan du uddybe? Jamen, altså, det er jo, nu er jeg ikke arkeolog, men vi ved jo, at folk kom sydfra. Det var jo ikke sådan, at pludselig så groede folk op af jorden her i Danmark. Så Danmark er jo blevet baseret på indvandring fra starten af. Og så er det jo selvfølgelig, hvad det er kilderne kan sige os. Altså, Danmark har jo altid været en del af en større verden. Vi er et lille land, som et langt stykke hen ad vejen har været forbundet med verden via både handelsveje og søveje. Mm-hmm. Så det der med indvandrere, altså vi skal jo også huske på, at vi måske skal tænke på det der indvandringsbegreb lidt anderledes, fordi den måde, som vi tænker meget på det, det er jo, at sådan et nationalstatsperspektiv. Ikke? Hvis man er indvandrer, så bevæger man sig fra et land til et andet. Vi er vant til en verden, der er markeret af synlige grænser. Mm. Hvis du kom for 1000 år siden, så var det ikke sådan, det var. Der var ikke en grænsebom, og der var ikke pas. Mm. Så folk har jo bevæget sig, og det har folk altid gjort. Ikke? Efter mad. Mm-hmm. Væk fra krig, væk fra konflikter, væk fra sult, væk fra kulde, til steder, hvor de kunne eksistere. Mm-hmm. Det er nogle gode nuancer at få på plads, når vi taler om et så betændt emne i virkeligheden. Men der samtidig også kræver en informativ tilgang, mener vi. Så lad os starte et andet sted. Hvad fik dig oprindeligt interesseret i indvandringen og religionshistorie i Danmark? Altså, det er jo et stort spørgsmål. Altså, jeg startede jo med religionshistorie og fortsatte så med islamologi. Og så indvandringen kom til, fordi jeg på et tidspunkt blev ansat som forsker først, og så seniorforsker på det, der hed Socialforskningsinstituttet dengang, og nu hedder det VIVE. Mm-hmm. Og der kom jeg så til at arbejde med indvandring. Og på et tidspunkt, så det var, jeg vil ikke sige, det var tilfældigt, men jeg havde arbejdet meget etnologisk indtil da. Altså, jeg lavede kvalitative interview og feltarbejde og så videre, og arbejdede også noget med statistik. Men jeg havde så valgt, at jeg skulle skrive en disputats om Nørrebro, som jeg jo synes var et spændende område. Men grunden til, at jeg så kom i gang med det arbejde, det var blandt andet, at når jeg prøvede at finde ud af, hvad der var skrevet om Nørrebro, som vi alle sammen i dag kender som et indvandringskvarter, så var der var ikke noget historisk rigtigt. Så det der med at sige, at var det her noget nyt? Altså ser Nørrebro ud, som det gør i dag, fordi at der er en forhistorie, som gør, at folk slår sig ned der. Og hvem var de folk, som boede på Nørrebro for 100 år siden, eller 150 år siden? Mm-hmm. Så det var det, der fik mig i gang, og så arbejder jeg basalt set nu på en måde, hvor jeg prøver at kombinere nutid med fortid. Altså, man kan jo så sige, nutiden stiller jo altid nogle spørgsmål. Mm-hmm. Ikke? Og det kan være om religion, det kan være om social baggrund, det kan være om politik, det kan være alle mulige ting. Det kan være spørgsmål omkring danskhed, eller hvem er indvandreren? Ja. Og der tænker jeg, at det er godt at have det lange perspektiv med, fordi der kommer nogle ting ud af det, som for eksempel i den bog, som jeg ved, at du har haft i hænderne, altså den første ghetto. Så rent politisk har vi jo været arbejdet med ghettobegrebet de sidste mange år. Og når jeg siger mange år, så er det jo omkring år 2000 og frem, ikke? Men hvorfor var det, man valgte at bruge det begreb? Ja, godt spørgsmål. For eksempel. Godt spørgsmål. Det må du Skal jeg uddybe det? Det må du meget gerne. Fordi det er jo en lang historie. Ja.
Altså, hvis vi tager ghettobegrebet, så igen, Danmark er jo en del af en større verden. Og jamen, vi kender jo fra 1500-tallet og frem efter, der har været ghettoer i Europa. Ikke? Og der kommer vi jo... Også i Danmark? Jamen, det skal jeg lige komme ind på. Fordi at... altså, der har jo været ghetto i Europa, fordi du har haft jøder. Ja. Prøv at gå ind i en mange danske, kan man sige, lokale gamle kirker. Ja. Og se på kalkmalerier, eller se på altertavler. Og så er det tit, så vil du se en mand, der går rundt med sådan en meget spids hat. Og det er jo fordi, at det er manden med jødehatten, det er jøden. Så jøden er allerede på det her tidspunkt i historien, og der taler vi jo faktisk før 1500-tallet, det er en, man kender til, som en, der bevæger sig igennem Europa. Men det, som jo så sker i 1500-tallet, det er jo, at altså de her jøder, og det er jo også noget, der spiller af på den danske historie, det er jo, at på den ene side, så kan man bruge jøderne for eksempel i forbindelse med handel eller forretning. Ja. Men jøder er også nogen, som bliver anset for at være problematiske. De besmitter gode kristne på en eller anden måde. Så man vælger jo for eksempel i Venedig at etablere en ghetto. Altså det vil så sige, i stedet for at smide dem ud af byen, som jo ikke er særlig smart, hvis man vil benytte sig af deres arbejdskraft, så etablerer man en ghetto. Fordi så har man styr på dem. Og i 1692, der er det faktisk sådan, at vi har en politimester i København, og vi har altså ikke særlig mange jøder på det her tidspunkt. 1692? 1692. Altså det er jo, jeg kan ikke huske det præcise tal, men det er omkring 100 max, ikke? Hvis det endda er så meget. Men han er urolig for de her jøder, og synes, at der skal etableres et kvarter på Christianshavn, hvor der er en hel del regulativer, altså hvornår er det, at jøder må bevæge sig ud, hvad er det, de må gøre, hvem er det, de må gifte sig med, hvem er det, de må ansætte. Og det er jo simpelthen fordi, at han synes, at han vil undgå, at de her jøder går og laver ballade. Altså forstået på den måde, at de på en eller anden måde går og er synlige, eller forstyrrer billedet af den her by, som meget gerne skal være kristen og i orden. Ikke? Så jøderne bliver det her kaotiske element, og man bliver nødt til at afgrænse dem. Og det er jo, hvad ghettoen som udgangspunkt er. Ghettoen er en kontrolinstans for typer i samfundet, ofte af etnisk eller religiøs anderledeshed, som man prøver ligesom at holde fast på og begrænse og kontrollere rent geografisk, rumsligt. Og der kan man så sige, hvis vi bevæger os længere op, og nu kommer vi op i pænt spring, men i starten af det 20. århundrede, nu sidder vi i Bredegade, og København er jo utrolig smuk nu, men hvis vi var i det her område for, altså netop omkring indgang til det 20. århundrede, nærmere bestemt oppe i Borgergade, i Pilestræde, i Vognmagergade, så var det slum. Og vi taler ikke bare slum, som er til at forstå, men altså steder, hvor man normalt ikke ville sige, der kan mennesker ikke bo. Men der flyttede en del russiske indvandrere ind, og nogle af dem var jøder, og det er jo igen, Danmark bliver bundet til en større hvad nu det hedder, global historie. I Rusland sker der jo utrolig meget på det her tidspunkt, og der begynder man at snakke om, at nu har København fået en ghetto. Ja. Og det er jo de her anderledes, og der kan man så sige, der kommer der nogle klasseperspektiver ind. Der er stadigvæk spørgsmål omkring religion, men der kommer også klasse, der kommer etnicitet, der kommer spørgsmål omkring hvad nu det hedder, kriminalitet og så videre. Og der er ligesom nogle, kan man sige, kerneelementer, som også bevæger sig op igennem det 20. århundrede til nu. Ikke? Hvis du bare ser på ghetto-kriterierne, hvad er det så, du ser? Du ser etnicitet, du ser altså fattigdom, forstået i den her forbindelse, som hvad er det folk, de tjener, og hvad nu det hedder, har de et arbejde, har de en uddannelse? Og så også kriminalitet. Så der er simpelthen nogle overordnede begreber, som rent historisk er med til at definere, hvad en ghetto er. Ja. Og det, som jo så også er senest er kommet ind
i den danske debat, det er jo altså nej, vi snakker ikke om jøder i forbindelse med ghettobegrebet i nutidig dansk politik, vi snakker muslimer. Men der er, kan man sige, religionsbegrebet kommet tilbage. Ja. Apropos danske jøder, kan vi så tale lidt om, hvordan de endte med at komme til Danmark. Vi snakker flere generationer tilbage, hvor i dag, så kan vi jo se mange danskere med østeuropæiske efternavne. Det betyder ikke, at de skildrer med jødisk baggrund. Mange af dem kan lige så godt være assimileret. Men vi ved, at danske jøder fra Østeuropa kom til Danmark, og at der var brug for deres arbejdskraft, og at den danske stat var ved at gå bankerot. Og kan du tale lidt om disse ting? Jamen altså, jøder har der jo helt sikkert dukket op i Danmark igennem historien. Noget, som vi skal huske på, det er, at vi er vant til at leve i et samfund, som er gennemreguleret, og hvor vi har statistik på alt. Vi skal altså faktisk ikke særlig langt tilbage i historien, før at man ikke havde det. Og så er der helt sikkert nogen, der vil sige folketællinger og så videre, men det er først jeg mener, det er 1840, at man for alvor begynder at spørge folk, ikke om, hvor det er, de kommer fra, men hvad deres religion er. Og så begynder man omkring 1850 at spørge, hvor det er, folk kommer fra. Udgangspunktet er, hvad er det for en religion, folk har? Ja. Og hvorfor fylder det så meget dengang? Jamen, det er, fordi det er det absolutte tegn på anderledeshed. Og det er egentlig også, vil jeg sige, et langt stykke hen ad vejen, lige med undtagelse af, når det drejer sig om tyskere. Ja. Fordi tyskerne i hvert fald, kan man sige, i slutningen af 1700-tallet spiller en speciel rolle. Men religion, som forstået anderledeshed, og når vi snakker religion her, så er det primært folk, der kommer med en jødisk baggrund, eller med en katolsk baggrund, bliver set på som værende problematisk. Men det der med, hvornår den første kommer, og hvem de er, der er helt sikkert, igen, folk indvandrer af mange forskellige årsager, eller udvandrer, eller bevæger sig. Skal vi ikke bare bruge begrebet bevæger sig? Ja. Der er dem, der bevæger sig, fordi de er handlende. Ja. Der er dem, der bevæger sig, fordi de bliver forfulgt. Ja. Der er dem, der bevæger sig, nogle gange, fordi man synes, det er sjovt. Ja. Ikke? Men det der med, hvornår kom den første? Ja. Jeg vil sige, at der svarer skyldig, men jeg er også ret sikker på, at man ikke på den måde ved det med sikkerhed. Men du kan i hvert fald sige, at der er momenter, eller tidspunkter i historien, hvor du begynder at kunne se jøder som værende en del af de danske territorier. For eksempel, der kommer jøder for lov til, for eksempel at være i Glückstad og Fredericia i slutningen af det 16. Det 17. århundrede bliver det så, ikke? Og det er jo simpelthen, fordi der er en konge, der siger, men der er nogle grupper af jøder. Det er ikke alle jøder, vi har med at gøre. Det er dem, der bliver kendt som sefardiske jøder, ikke? Det er ikke dem, der kommer fra Østeuropa på det her tidspunkt. Nej. Men det er handelsjøder, og de får jo også lov til, og det kan du jo se på tværs af Danmark, altså det, som vi er jo vant til i Danmark i dag, det er, at vi har en synagoge i Krystalgade, og så har vi en synagoge ude i Ole Sursgade. Men hvis vi kommer tilbage i historien, så har vi jo haft synagoger i Nakskov og i Randers og i Fredericia og så videre, ikke? Der har været, og prøv at tænke på, hvad der kendetegner mange af de byer. Det er nogen, der ligger tæt ved vand. Ja. Og det har jo noget at gøre med, at man har kunnet sejle. Det har været handelsforbindelse. Ja, det giver god mening. Så de har været der. Og de har fået lov til at være der. Der har været restriktioner på et langt stykke hen ad vejen. For eksempel, når det gælder jøder. Ja. Hvor lang tid var det, at en udenlandsk jøde kunne få lov til at være i Danmark? Og det er faktisk også noget, vi får jo det, der hedder Jødernes frihedsbrev i 1814,
som gør, at jøderne faktisk basalt set får de samme borgerlige rettigheder som alle andre. Ja. Men også i den her periode, hvis du kommer udefra, så var der ret kraftige restriktioner på, altså der var kontrol på, hvor lang tid du befandt dig i Danmark. Og hvis du ligesom befandt dig ude over den periode, så skulle du have en rigtig, rigtig god grund til det. Og hvis du ikke ligesom var gået til myndighederne, til danske kancelli, og havde fået en godkendelse af, at du kunne blive, så skulle du betale en stor bøde. Og det var jo simpelthen alene fordi, at du havde at gøre med en jøde. Og så er det, du begynder at snakke om dem med østeuropæiske navne. Det er jo en anden type af indvandring. Ja. Hvor du har at gøre med den første, som har at gøre med kongens rolle. Altså, hvem var det, han derude? Og der kan man sige, der er jøder jo et eksempel på minoriteter, som han har kunnet benytte sig af. Vi kunne for eksempel også snakke om brødremenigheden, altså herren Hutterne i Christiansfeld som anden. Eller hvad nu det hedder. Der har vi jo så ikke gøre med en religiøs minoritet, men en etnisk minoritet. Men de hollændere, som kommer og bosætter sig på Amager, også i 1500-tallet. Altså, der har vi at gøre med en konge, som på en eller anden måde tilsidesætter noget af det, som er normal lovgivning, og siger, haps, der har vi nogle personer, som vi gerne vil have fat i, og giver dem nogle særlige privilegier, og giver dem nogle særlige forhold. Ikke? Så der har vi at gøre med en... en social klasse, eller nogle folk med nogle netværk. Og når jeg taler netværk, så taler jeg transnationale, internationale netværk, som kongen gerne ville have fat i, og at de havde nogle erhvervsmæssige kundskaber, som for eksempel var gode bønder, eller var gode håndværkere, som man kunne benytte sig af. Dem med de østeuropæiske efternavne, det er dem, der kommer omkring, efterår 1900, og så frem til, det er jo et pænt stykke op. Men jeg vil i hvert fald sige, når man kigger på noget af statistikken, altså de kommer jo til op omkring 1910-1912 stykker. Og det er jo fordi, der sker de ting, som der sker i Rusland. Pogromer. Det er noget af det. Ja. Men det er ikke det eneste. Nej. Fordi det, du skal tænke på, det er jo, at når vi har at gøre med de her jøder fra Østeuropa, så er nogen af dem i hvert fald jøde af etnicitet. Det er jo det, som er interessant, når vi har at gøre med jøder. Ja. Og jødedom er jo både en religion, men et eller andet sted er det jo også at blive behandlet som værende en etnisk gruppe. Men det, der sker, det er, at nogle af dem er jo ikke praktiserende jøder overhovedet. Nej. Nogle af dem er jo revolutionære socialister. Og når jeg siger revolutionære socialister, så er vi altså ude i grupper af personer. Altså, terroren i Rusland på det her tidspunkt er jo enorm. Ja. Altså, en ting er zarens terror over for sin befolkning, som blandt andet også indebærer pogromer, eller at myndighederne gør sådan her, hvis der foregår en... Kan du specificere, hvilken tidsperiode vi er i? Vi er i omkring... slutningen af 1800-tallet og starten af 1900-tallet. Tak. Og der er jo nogle store og voldsomme pogromer, som selvfølgelig gør, at folk flytter sig. Men det, som du rent forskningsmæssigt også kan se, det er, at folk begynder ikke at flytte sig i forbindelse med de første pogromer. De begynder at flytte sig, når der er bosat folk, for eksempel i København eller New York eller så videre, som de kan flygte over til. Ja. Og det er noget af det samme, der sker i København. Familiesammenføres eller netværkssammenføres? Jamen det er jo, men det er jo igen, indvandrere for 100 år siden, eller 300 år siden, eller 500 år siden, er ikke så meget anderledes end indvandrere i dag, vil jeg faktisk sige. Interessant. Og de gør jo nogle af de samme ting. Så når folk flytter sig i dag, så hjælper det jo afsindigt meget, at du kender nogen i forvejen. Klart. Som kan hjælpe dig med at komme ind, ikke? Og få et arbejde, finde et sted at bo, ikke? Fortæl dig, hvordan det er, for tingene fungerer. Hvis man er der ulovligt, og det var lidt svært på det her tidspunkt, vil jeg sige, fordi du behøvede ikke at have pas for at komme ind i Danmark.
Så mange af dem går jo under radaren. Du skulle have det, der hed en opholdsbog. Det skulle det ifølge Fremmedloven af 1875, men der var mange af dem, i hvert fald nogle af dem, som jeg har arbejdet med, det fik de aldrig. Ja. Men det er den indvandring. Så tænk både, når vi har at gøre med de her jødiske indvandrere, som værende kommet til Danmark, både fordi der var jødeforfølgelse, men også fordi nogle af dem havde været med i revolutionære aktiviteter, som kunne være sådan stille og roligt, hvad jeg vil sige, men det var det ikke. Altså demonstrationer, det kunne man jo blive fængslet for og tortureret for, og så videre, ikke? Eller direkte terrorisme. Ja. Kan vi tale lidt om naturalisering? Og du har talt lidt om, at de er begyndt at få borgerrettigheder i Danmark, og vi har også noget, der hedder jødefejden, og der er nogle interessante perspektiver, når vi ser på grundvis forståelse af danske jøder, og hvornår kunne de egentlig opfattes som værende danske, og hvordan skulle de kæmpe for at blive opfattet som danske, hvilket kan være en parallel til vores tider i dag, hvor nogle kan være født med dansk pas, mestre det danske sprog, drømme, tænke på dansk, bidrage til dansk kultur, men stadig ikke helt blive opfattet som værende danske. Det taler så ind i en anden debat om, hvad er danskhed, og er det en ting, er der noget som et dansk særpræg eller særegenhed, eller er det noget, vi bilder os ind, tænker jeg på Andersons Imagine Communities her. Det er nogle forestillede fællesskaber, vi har. Men jeg tænker på Ira Melchior, dansk jødisk digter, der på trods af, at han ikke var synderlig religiøs eller praktiserende jøde, men havde jødisk baggrund, og på baggrund af hans baggrund blev han så set som en, der ikke kunne være helt dansk. Det var nogle orientalske danskere, eller hvordan blev de set? Nej. Jøderne blev set på som et folk. Et folk. Det var også derfor, jeg sagde det der med, at vi tænker nok meget jøder som værende et spørgsmål omkring et religiøst fællesskab, men noget af det, som gør sig gældende her, og igennem historien, og vel egentlig også nu, det er jøder som værende et folk. Og altså, når vi har at gøre med Ira Goldsmith, så er jeg vil sige, at han er den første, som skriver en roman på dansk, som omhandler en flerkulturel bindestregs identitetsbaggrund. Han skriver en roman, der hedder En jøde i 1840'erne, som i øvrigt er et fantastisk stykke litteratur. Jeg kan kun anbefale alle at læse det, men netop hvor du har at gøre med en beskrivelse af en jødisk familie og en jødisk ung mand, som tror, han kan være med, og alligevel ikke kan være med i det store nationale fællesskab. Og hvad det så gør i forhold til hans identitet og følelse af på en eller anden måde at blive hævet fra hinanden. Og det er basalt set, hvad der sker. Ikke? Han ender som en ufattelig sur, gammel, bitter mand. Ikke? Med Ira var, hvad jeg vil betegne som værende en kosmopolit. Forstået på den måde, nu har jeg siddet med noget af hans korrespondance over på det Kongelige Bibliotek, at altså, han har jo simpelthen rejst Europas hovedsteder tyndt. Han var utrolig udadvendt, og det er også derfor, vil jeg sige, at han hvad nu det hedder, har et tidsskrift på et tidspunkt, eller på det her tidspunkt, der hedder Nord-Syd. Ikke? Nord-Syd, ikke? Der har vi det allerede. Men han er kosmopolit, fordi vi er meget vant til, vil jeg sige, at tænke i, at danskhed er noget, der er begrænsende og afgrænset. Ikke? Det er det danske som værende altså kan man så sige, folketanken er der, men det er også et spørgsmål omkring, at man holder meget fast i nogle bestemte kendetegn, eller siger, vi kan godt lade os inspirere af noget, der kommer udefra. Og der er han meget, altså både i forhold til, hvordan Danmark skal styres, men også i forhold til, hvad danskhed skal være,
og som sagt, han er ikke den eneste, der har det på den måde, der holder han meget fast i det. Ikke? Danmark som værende og kan man sige, fremdriften i forhold til det danske fællesskab, at tage verden ind. Og der er det jo for eksempel noget anderledes med Grundtvig, og noget, som vi også skal tænke i den her forbindelse, det er jo, at vi har et tidspunkt i historien, og nu snakker vi i slutningen af 1840'erne, starten af 50'erne, det er jo en vanvittig periode i dansk historie, fordi vi har de slesvigske krige, men vi har også det tidspunkt i historien, hvor Danmark får en grundlov, og dermed går hen og ikke længere bare er et kongedømme, men basalt set har et parlament og har demokrati. Og grundloven, selve grundlovsarbejdet er jo også rigtig spændende, når vi har at gøre med hvad nu det hedder, religion. Ja. Altså, vi har jo flere paragrafer i grundloven, som omhandler religion. Hvorfor i alverden har vi det? Ja. Det skulle reguleres. Ja, men det understreger jo også, at grundloven som historisk dokument, og de debatter, der har været i samtiden omkring grundloven, har også fokuseret på religion, fordi religion var vigtig, men ikke bare religion, men mangfoldigheden i forhold til religion. Der er jo en paragraf, hvor hele spørgsmålet omkring, jamen, de trossamfund, som ikke er folkekirken, at de skal reguleres ved lov. Det er jo en hel paragraf i sig selv. Ja. Og det understreger jo, at der har været det, altså grundloven indeholder de ting, som grundlovsfædrene anså for værende vigtige og nødvendige. Vi kommer altså væk fra med Jørgen Goldschmidt, fordi det, der sker i slutningen af 1840'erne, det er, at han bliver forholdsvis sur på Grundtvig helt tydeligt. Ja. Som har et tidsskrift, der hedder Danskeren, fordi Grundtvig er det jo et spørgsmål omkring vigtigheden af den danske folkesjæl. Helt sikkert også, fordi det historiske nu ser ud, som det gør, men fordi hele det der med folket, som værende en enhed, er en vigtig identitetsmarkør. Ja. Og vigtig i en situation, hvor det der med, altså for ham er danskhed jo ikke basalt set, men det er jo en kraft, som det er vigtigt at anerkende, være stolt af og holde fast ved. Og det, som med han så spørger i 1848 i sit tidsskrift, det er, jamen, altså, for os, som har mørkt hår og brune øjne og har et underligt efternavn, basalt set, kan vi ikke være danske? Og der er det jo, at Grundtvig året efter, fordi han tager så god tid til at svare, så svarer med Jørgen Goldschmidt, det kan godt være, at han kan dansk rigtig godt, men det at kunne dansk er ikke ensbetydende med, altså være sublim i sin håndtering af dansk, er ikke ensbetydende med, at man er dansk. Hvor han så for eksempel giver eksemplet, hvis jeg nu var rigtig god til hebraisk, det gjorde mig heller ikke til jøde. Og for ham, og det skriver han direkte, er Goldschmidt en gæst iblandt os. Så vi har at gøre med en mand, der er født i Vordingborg, som er en mester i dansk litteratur, som gør sig virkelig godt i intellektuelle kredse i Danmark, som er indfødt, som har dansk statsborgerskab. Men i Grundtvigs øjne, der tilhører han det her lille jødiske folk. Ja, det er meget interessant at tænke på det som in-group, out-group psykologi. Hvem er en del af gruppen eller fællesskabet, vi værner om? Hvem udfordrer det? Og hvem holder vi ude? Der vil jeg jo så sige, altså hvis du kigger på hele spørgsmålet omkring grundlovens tilblivelse, så skal man også huske på, at Grundtvig på den ene side holdt fast i det der med det folkelige, men han erkendte også, at det folkelige kunne forandre sig. Forstået på den måde, jamen, sådan som det var på det her tidspunkt. Vi skal også tænke i, det hedder en folkekirke. Hvorfor hedder det ikke bare en borgerkirke? Eller hvad? Det er en folkekirke. Det er spørgsmål omkring
folkebegrebet som værende vigtigt. Men derudover, så har du borgerbegrebet. Du kan jo godt bo her. Ja. Og være en del af det fællesskab, som har grundloven, men du er jo ikke nødvendigvis på den måde en del af folket. Meget interessant. Kan vi se nogle mønstre i, hvordan nye grupper bliver modtaget og integreret i Danmark i den periode? I den her periode, jamen den er jo interessant. En af de ting, der er interessant i den her periode, det er jo, at vi får jo religionsfrihed med grundloven af 1849. Og vi får religionsfrihed. Og det er der jo igen. Danmark er en del af en større verden. Men det hører man om, for eksempel over i USA, og der har vi jo mormonerne. Og de sender missionærer over i, jeg mener det er 1851, altså meget kort tid efter, fordi der er simpelthen en mark, som de godt er klar over, at mand, religionsfrihed, nu skal vi over og fiske nogle sjæle. Ikke? Og det gør de så. Men problemet er, vil jeg sige, at det der med religionsfrihed, det er en grundlovssikret rettighed, men dermed ikke sagt, at folk synes, det er specielt fedt. Nej. Og slet ikke, hvis du kommer udenfra, og det her, vi har at gøre med en meget missionerende religion, som i forhold til samtidens, både moral og seksuelle normer, er ved siden af. Ikke? De praktiserer dåb af voksne, og de har også flere kroneri. Og det kan man simpelthen ikke have. Og så samtidig med, så henvender de sig til underklassen, så der er også lidt sådan oprørsidentitet i det. Men der er jo eksempler på, at for eksempel oppe i Aalborg, i forbindelse med en dåb, der er deroppe, hvor de nok har talt pænt med dunder i forhold til folkekirken. Men der er simpelthen, de får bank, de her mormoner. Altså det hus, hvor de befinder sig, det bliver angrebet, og de bliver smidt korporligt ud af byen. Ja. Og politimesteren, han er godt klar over, hvad det er, der foregår. Ikke? Han skulle jo ellers være lovens håndhæver, og han gør også lidt i forhold til at sige til, hvad nu det hedder, de svende, altså, som er i byen, altså, hvad nu det hedder, håndværkersvende, de skal opføre sig ordentligt. Men det er jo en del af et større problem. Og Aalborg er et eksempel på det, men det er ikke det eneste eksempel. Ikke? Okay. Så samtidig med, at vi har religionsfrihed, så er der grænser for religionsfrihed. Som for eksempel gør sig meget korporligt til gældende, gør sig gældende i for eksempel, eksemplet med mormoner. Kan vi spole fortællingen frem til tiden omkring det 20. århundrede, og hvilke grupper, der kommer hertil, og hvorfor de gør det? Måske kan du tale lidt om de her diplomatiske aftaler, Danmark indgår i andre lande, og dermed får arbejdskraft hertil. Men diplomatiske altså jeg vil jo sige, hvis det, som du jo nok tænker på, altså vi har jo hele tiden nye grupper af indvandrere, der kommer. Så er der jo nogle grupper, der bliver fremhævet, og som vi ligesom ser som værende definerende for bestemte, kan man sige, perioder. Altså når du formulerer det sådan, som du gør nu, så kommer du sikkert, så tænker du, og nu gætter jeg, højst sandsynligt på gæstearbejderne, ikke? Ja. Ikke? Og når vi siger gæstearbejdere, det er jo et interessant begreb, fordi at det dækker jo nogle bestemte grupper, ikke? Det dækker folk, som kommer fra Sydeuropa, altså, og også Pakistan. Men det er jo basalt set, eller tit og ofte har det været tyrkere, indvandrere fra Jugoslavien. Det har også til en vis grad været italienere, og så har det været pakistanere. Ja. Også folk fra Balkan. Jamen, Balkan er jo Jugoslavien. Yes. Ja. Så de har kommet hertil i det her tidspunkt, og når vi snakker slutningen af 60'erne, så noget af det, som jo kendetegner den her periode, det er jo, at vi er inde i en økonomisk opgangstid.
Det går rigtig godt for dansk økonomi, og der er altså, hvad nu det hedder, hjulene buldrer derudad. Samtidig med, at kvinderne er kommet ud på arbejdsmarkedet. Men det, som jo så er spændende netop i den forbindelse, det er, at selvom kvinderne er kommet ud på arbejdsmarkedet, så er der simpelthen ikke hænder nok. Mm. Og det vil så sige, at, og det igen, kan man sige, en af motorerne i vandringer, både særligt når det drejer sig om indvandring, at du har at gøre med nogle firmaer, du har at gøre med nogle sektorer i samfundet, som har brug for arbejdskraft. Ja. Ikke? Lige for øjeblikket, der er det jo både, kan man sige, inden for store internationale virksomheder, ja. Eller for eksempel sundhedsvæsenet. Mm. Ikke? Men der er tit og ofte nogle sektorer, som på en eller anden måde har brug for ekstra hænder, og så får man dem herop. Mm. Så for eksempel Sverigeindustrien, Burmeister Wayne, fabrikker og så videre, for indvandrere herop, eller gæstearbejdere. Og ideen er jo, at de skal hoppe og arbejde. Altså hele den der tanke med, at folk kunne finde på at blive boende, er ikke særlig præsent. Nej. Og jeg vil sige, man gør faktisk en del for ligesom at se, hvad man kan hjælpe den til at få rodfæste i Danmark. Altså konsulenter eller folk, der ligesom kan hjælpe dem på plads. Der foregår også en hel masse frivilligt arbejde. Der, hvor skepsisen for alvor melder sig, det er faktisk, kan man så sige, symptomatisk på tværs af alle perioder, eller i hvert fald de fleste perioder. Altså fra hvad nu det hedder, starten af det 20. århundrede frem, det er arbejderbevægelsens rolle. Inden da har man jo ikke rigtig nogen arbejderbevægelse. Men det der med, kommer de nu og tager vores arbejde? Altså i starten af det 20. århundrede, der er det dem, som populært og nedsættende bliver kaldt for ropolakker, ikke? Altså de kommer herop, og der vil jeg så sige, der går fagbevægelsen også virkelig på barrikaderne, fordi de kommer her og er løntrykkere og tager gode danskers arbejde, ikke? Og det har de også gjort. Fordi der var ikke den regulering på, i hvert fald indtil vi får en lov i 1908, som gør, at man ligesom kunne holde ordentligt tjek med det. Derefter så ser det anderledes ud. Men man gør jo så også noget i starten af, eller hvad nu det er omkring 1970, eller slutningen af 60'erne og frem, ikke? Altså at fagbevægelsen igen stiller sig lidt på bagbenene, ikke mindst med, hvad nu det hedder, Anker Jørgensen som talsperson, som simpelthen siger, hvad er det den her indvandring, den bidrager med? Og han stiller sig op måske lidt halvprovokerende, men ikke mindre markant, ikke det mindre markant, og siger, altså indvandringen bidrager med ingenting. Ikke? Så det er det der med at holde fast i, at dem, der er der, altså den danske befolkning, den gode danske arbejder, skal have mulighed for at få et arbejde. Og det, der kommer udefra, kan være en trussel. Forstået på den måde, at de tager folks levebrød. Så der er en konkurrencesituation. Ikke? Altså virksomhederne vil jo gerne have dem, fordi der mangler hænder, og helt sikkert også, fordi du har at gøre med arbejdskraft, som er nem at have med at gøre. Så der er på en og samme tid brug for dem, men samtidig er der også kamp om begrænsede ressourcer. Ja. Kan vi sige det sådan? Okay. Hvordan ser du så spændingsforholdet mellem religion og integration i forbindelse med, at vi får nyere danskere, eller nyere slags danskere, eller bare nye borgere i Danmark? Hvordan ser du spændingsforholdet mellem religion og integration herom? Det er jo igen, hvad er integration? Hvornår er du integreret? Det kan vi snakke lang tid om, ikke? Ja. Fordi integrationsbegrebet er jo svært forstået på den måde, at det kan betyde noget forskelligt til forskellige tider. Ja. Betyder integration, at du handler ligesom alle andre i forhold til at betale din skat, og sende dine børn i skole og børnehave, og lade være med at begå kriminelle handlinger? Det kunne være en form for integration, ikke? Og så kan det være et spørgsmål omkring, at man overtager nogle praksiser eller måder at tænke på,
som indbefatter en eller anden form for, kan man sige, tankemæssig strømligning. Ja, men i forhold til religion, altså på det her tidspunkt i historien, altså omkring 1970, betyder det faktisk ikke så meget. Jeg vil sige, der hvor religion, i hvert fald ikke når det drejer sig om gæstearbejdere, som jeg forhåbentlig også har fået understreget, så er det, at religion har været en betydningsfuld faktor på tværs af historiske perioder. Ja. Og som udgangspunkt vil jeg næsten sige, at det er det mest, at det er det vigtigste. Ja. Det man var nervøs for eksempel, eller under enevælden, ikke? Det har jo været netop det der med jøderne, men også katolikkerne. Eller, jeg vil ikke sige, det er jo bare under enevælden, det er jo også efter reformationen, ikke? Så religionen og de her fremmede religionsbekendere, som de blev kaldt på det her tidspunkt, det var nogen, man bare har været opmærksom på flere hundrede år tilbage. Fordi man godt vidste, at de kunne dukke op. Det kan godt være, at man ikke havde den store indvandring af dem, men de var der stadigvæk. Og var nogen, som man anså for muligvis at være problematiske. Men religion i Danmark som værende noget, der er problematisk, når det drejer sig om indvandring, det er jo noget, man ser da omkring 1980. Ja. Og nok også lidt før, ikke? Fordi vi får jo den iranske revolution. Ja. Og det igen, Danmark hænger fast i en større verden, så der får vi en hvad nu det hedder, et fjendebillede, som hænger sammen med islam. Ayatollah Khomeini, som lander i Teheran Lufthavn, er jo et stærkt billede på, at noget er under forandring. Og i den samme periode er det jo så, at den muslimske minoritet i Danmark bliver en muslimsk minoritet, hvad jeg lige vil sige. Det er jo ikke, fordi der ikke har været religiøs praksis før. Altså, jeg mener, jeg har også eksempler på hvad nu det hedder, muslimsk bøn, både i Tivoli og i Indre By i slutningen af 1800-tallet, ikke? Men det blev ikke det blev jo anset som værende noget, der var kulørt og underligt, men ikke som en trussel. Nej. Men du begynder jo i slutningen af hvad nu det hedder, af 70'erne, for alvor at begynde at se etablering af muslimer, eller hvad nu det hedder, moskéer for eksempel. Ja. Du ser også faktisk noget af det første vandalisme mod moskéer, og det er så moskéen ude på Hosebakken, hvor der bliver kastet æg og ting, og så er imod det også skrevet nogle slogans på siden af muren på moskéen. Den ligger der jo stadigvæk. Og så begynder du at få debatten, og det, som jeg jo synes er interessant, og det ved jeg ikke er alene om, fordi det er der også andre forskere, der har skrevet ud om, at på det her tidspunkt får du den her ændring fra at tale om indvandrere eller gæstearbejdere til muslimer. Som på en eller anden måde er to begreber, der kommer til at dække hinanden. Ikke? Altså inden der er det gæstearbejderne, men gæstearbejderne går hen og bliver til muslimer. Så du får en bevægelse mod, at noget, der tilhører, kan man sige, en indvandrergruppe, som på den ene eller anden måde forholder sig til bestemte typer af nationaliteter, eller bestemte nationaliteter, går hen og bliver der kommer du hen til at få en fælles betegnelse, som er islam eller muslim. Og jeg vil så sige, at det sidste, det er jo, at vi, for det er jo ikke så mange år siden, var det 2021, tror jeg, 2021 eller 2022 får begrebet MENAP. Ja. Rent statistisk. Altså, hvad er det begreb gør? MENAPT. Ja, præcis, ikke? Meget mundret. Ja. Men det er jo en statistisk måde at arbejde med religionsbegrebet igen, som jeg synes jo er helt fantastisk. Altså, det er jo spændende. Så netop hvis vi går tilbage til de første folketællinger, hvor man begynder at arbejde med, eller fokusere på folk, der kommer udefra, der er det religionen. Og pludselig så får vi religionen tilbage igen, som værende noget, der er vigtigt at have styr på, og vigtigt at definere, og vigtigt at statistisk fokusere på. Ikke? Et langt stykke hen ad vejen, jamen der har det måske været, hvor det var det folk, de kom fra. Forstået som, kom de fra Tyrkiet, eller Bangladesh, eller så videre. Den er der stadigvæk selvfølgelig. Ikke? Du har også hele, kan man sige, etablering af begreber som efterkommer, eller
tredje verdenslande, eller tredje lande, eller hvad det nu må have, ikke? Altså, som jo selvfølgelig også er nogle statistiske kategorier, som bliver brugt til at pege bestemte dele af verden ud, eller bestemte befolkningsgrupper, som værende på en bestemt måde. Ja. Men religion kommer tilbage igen. Mm-hmm. Ikke? Det er folk fra muslimske lande. Ikke? Mm. Er der så nogle misforståelser, når vi taler om religion og integration? Noget, vi til dagligt taler om, som om det var faktuelt, men i virkeligheden er misforståelser. Ser du nogle misforståelser i offentligheden, eller i den offentlige debat, når vi taler om integration og religion? Der tror jeg har brug for et mere, hvad nu det hedder, præcis bud på, hvad For eksempel har du en meget polemisk dikotomi, hvor nogen på den ene side siger, at de tager arbejdskraften, de tager vores jobs, og bidrager ikke med særlig meget, og på den anden side nogen, der ser det som kulturberigelse. Mm. Og kulturberigelse bliver i dag brugt ret ironisk som noget negativt. Selvom det lyder positivt, så kan det forstås i dag som noget negativt. Og flere kræfter har prøvet på at statistisk set og økonomisk set at vise indvandring som en økonomisk gevinst for Danmark, mens andre ser det som en stor plage. Er der noget af det her, du ser som deciderede misforståelser? Jamen, det er jo altid en misforståelse, når man kategoriserer så bredt, som du gør der. Mm. Både på den ene eller på den anden måde. Kan vi indsnævre det? Det er jo det, vi skal. Ja. Vi skal jo se på nuancerne. Og det kan nogle gange være svært, både når vi bruger de her meget store pensler. Mm-hmm. Det kan også være svært, når vi bruger statistiske kategorier, fordi hvad er det, vi egentlig har med at gøre? Mennesker. Ja, og statistik er jo også politik. Ja. Okay? Absolut. Statistik er jo politik, eller en statsmagts forsøg på at forstå sine borgere på en måde, der er gavnlig for administreringen af befolkningen. Ikke? Okay, så lad mig stille et mere ledende spørgsmål. Ja. Er der elementer fra historien, vi glemmer, når vi taler om indvandring i nutiden? Og elementer her som flugt fra krig, politisk forfølgelse, en søgen efter et liv med værdighed, men også international konkurrence og alle mulige andre elementer, man kunne bringe i spil, når man taler om indvandring i dag. Glemmer vi lidt at tale om disse elementer? Ja, det gør vi. Altså, jeg synes da helt sikkert, at vi glemmer at tage historien med ind som en måde at forstå det, der sker hvad som sker i nutiden på inden for indvandring. Ja. Det er noget af det, som jeg virkelig prøver at dykke ned i. Og grunden til, at jeg arbejder, som jeg gør, det er jo, at jeg kan se nogle paralleller. Jeg kan også se masser af forskelle. Altså både, kan man sige, ligheder og mangel på samme er interessant. Mm. Men for eksempel, når man arbejder med ghettoen, når man arbejder med indvandringsstatistik, når man arbejder med danskhed, når man arbejder med religion, så er der ligesom om, der er for mig at se der er nogle paralleller, og der er nogle momenter, som dukker op tidsperiode efter tidsperiode, som er vigtige at få styr på. Der er jo også nogle fortællinger, som det er vigtigt at få forholdt sig til. Altså for eksempel det der med, hvilken rolle har indvandring spillet for Danmark igennem tiden? Mm. Er indvandringen kun noget nyt? Og der vil jeg jo sige, at indvandring kan ikke have været nyt, fordi så havde Danmark ikke set ud, som vi gjorde, eller gør i dag. Ja. Og der har selvfølgelig været dem, der har boet her i lang tid. Der er nogen, der har boet her i et par måneder og så videre, men de har været med til at forme Danmark
i samarbejde og i samspil mellem dem, der bor her. Jeg synes jo for eksempel, altså noget af det, som jeg er dybt fascineret af, for det første, så er det jo det der med, at mange, hvis man begynder at snakke med dem, har en eller anden bedstemor eller bedstefar, som kom fra Tyskland, fra Holland, fra Sverige, eller hvad det nu måtte være. Ja. Nej, det behøver ikke at være langt væk fra, men det understreger stadigvæk, at vi har noget forbindelse med hinanden. Vi har også en forbindelse mellem, altså, ja, med en verden ude omkring. Vi er ikke ren rød med fløde, vel? Nej. Men også den fascination, som tit og ofte er folk for de der DNA-test, hvor man finder ud af, hvor mange procent østeuropæisk jøde, eller fynbo, eller italiener, man nu engang er. Hvor er det, den fascination kommer fra? Hvorfor er det, at det er spændende? Fordi, og den dimension er der jo også, at vi på en eller anden måde, via det der, altså en ting er spændingselementet, men der er jo også et eller andet sted en erkendelse af, at det er måske nok sådan, vi alle sammen er bygget op. Vi er bygget op af nogle byggesten, måske flere generationer tilbage, som kommer langvejs fra, men de har fundet hertil. På den ene eller på den anden måde, af den ene eller den anden begrundelse, men de er landet i Danmark og har efterladt deres sten af. Nu har vi ikke en glaskugle, vi kan bruge til at se ind i fremtiden med, men er der nogle tendenser, du kan forestille dig, vil være centrale i den kommende tid, når vi ser på verdens udvikling, og ja, du fniser lidt her, måske har du... Ej, jeg ved ikke, om jeg fniser. Jeg vil ikke sige, at jeg fniser. Jeg er, som jeg tror, mange andre pt. Bekymret for den udvikling, som verden står i forhold til de konfliktniveau, som er på vej opad. Tænker du, det her konfliktniveau vil flytte ind i Danmark, eller er det allerede flyttet ind? Men det er jo allerede flyttet ind på alle mulige måder. Altså, der er steder, hvor vi ikke længere kan bevæge os. Så hele, kan man sige, altså den der vandringsdimension, som har været der. Hvor kan vi ikke bevæge os længere? Du kan ikke bevæge dig til Rusland, for eksempel. Det vil jeg ikke anbefale heller. Der er jo også i større og større grad fokus på, at det der med at bevæge sig til USA kan være en dårlig idé. Der er mere og mere fokus på at skærpe lovgivning imod folk, der kommer udefra, i hvert fald bestemte typer af folk, der kommer udefra, som vil Europa til Europa, ikke mindst der, ikke? Så indvandring er en varm kartoffel, og jeg tror ikke, at det bliver mindre. Det tror jeg ikke. Nej. Så kan jeg ikke lade være med at tænke på at vi har nogle højrefløjsaktører, der kan være meget interesserede i at tale om den store befolkningsudskiftning, og at vi vil at frygte, at vi får flere og flere ikke-danskere til Danmark, og at de vil ændre demografien, og det ser vi også i andre steder i Europa, og der er tale om en Eurabia-konspirationsteori, og hvad tænker du om de her ting, når vi taler om konfliktoptrapning? Jamen selvfølgelig er det jo, altså det understreger jo en frygt for dem, der kommer udefra, som værende et kaos-element. Ikke? På den måde er der jo ikke så langt fra ghettoen i 1500-tallet til nu. Ikke? Der er et eller andet med, at det og de, som er anderledes, bliver opfattet som værende noget, der er faretruende. Og dermed ikke sagt, altså jeg har det jo også sådan, at det er jo også en frygt, man bliver nødt til at anerkende, og som måske også kan bygge i nogle af de, eller bygge på nogle af de internationale konflikter, der findes, ikke? Men det er jo igen, jeg tror, noget af det, og det er noget af det, som vi også skal være opmærksom på, når vi anvender og forholder os til indvandringsstatistik, eller den her demografiske statistik,
de der fremskrivninger omkring, hvordan er det, at Danmarks befolkning vil komme til at se ud i slutningen af det 20. århundrede og starten af det. Altså, at vi har at gøre med statistiske modeller. Mm-hmm. Vi ved ikke, hvordan det kommer til at se ud. Det ved vi jo ikke. De der statistiske modeller, altså, hvad er det for eksempel, at det, der sker i EU lige for øjeblikket i forhold til at gøre det sværere at komme ind i Europa, kommer til at betyde? Mm-hmm. Hvad kommer global opvarmning til at betyde? Ja. Hvad kommer de krige, som vi har at gøre med på tværs af verden, til at betyde? Der er hele tiden nogle ubekendte, som har i sidste ende kommer til at betyde rigtig, rigtig meget for, om folk kan flytte sig, vil flytte sig, kommer til at flytte sig. Ja. Og så den sidste, det er jo, at det vil jeg jo så sige, det er også en af de ting, som jeg synes er rigtig spændende, eller kommer til at blive rigtig spændende at se på i både i nær fremtid og også i lang fremtid. Det er jo, at jamen, det kan godt være, at man snakker om den der store udskiftning, men rent demografisk, så må man jo sige, at folk er ufattelig dårlige til at få børn. Så hvis vi har en ambition om at skulle opretholde det velfærdssamfund, som vi har, hvordan kan man så gøre det uden indvandring? Kan man gøre det uden indvandring? Og hvad betyder det? Ikke? Og det er jo en af de ting, som er helt tydeligt, at nu vi taler om de varme kartofler, er en varm kartoffel politisk, fordi man er godt klar over, at demografien ser ud, som den gør. Og så er det spørgsmålet, fordi det der med, og det skal man jo heller ikke glemme, altså indvandring er ikke bare noget, man lige gør. Mm-hmm. Nej. Indvandring betyder, ja, der er de der, kan man sige, ting, som folk måske gerne vil have fat i ved at flytte sig. Men de forlader jo også alle sammen noget. De forlader en familie, de forlader et netværk, de forlader et hus, de forlader et hjem. Hvad er det, der skal få folk til at flytte sig? Hvem er det, man kan få til at flytte sig? For eksempel at tage et arbejde som læge eller sygeplejerske i dag. Så der er masser af ting, som bliver spændende at følge. Ikke alle er velfærdsturister. Altså, jeg ved ikke, hvad det begreb dækker. Altså, fordi velfærdsturister, altså, jamen, der er masser af politiske og politiserende begreber derude, som måske også bliver brugt til at dække over en usikkerhed omkring, hvordan man helt rent faktuelt skal forholde sig til den situation, vi er i nu. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke på xenofobi og frygten for det ukendte. En gang havde jeg en samtale med Christian Tusinddal omkring danskhed. Og så spurgte jeg ham om, at han ikke kunne definere danskhed, uden at sige, hvad det ikke er. Fordi det netop ofte i dag bliver defineret som, hvad det ikke er. Det er ikke islam, eller det er ikke, hvad de har med fra Somalia. Det er ikke, hvad de har med fra Pakistan. Det er noget i modsætning til det. Så sagde jeg til ham, kan du ikke definere det smukke ved Danmark, og uden at du er nationalromantisk, som vi kender jer for? Men fortæl, hvad er det gode ved det? Og vi ser samtidig også i dag nogle, der... jeg tror, det var Jarl Cordua i Berlingske, der skrev, at vi skulle værne om det danske i det danske sprog. Og passe på med for meget danglish. Men hvis du taler med unge i dag, født efter år 2000, så vil du høre betydeligt flere engelske ord end hos deres forældre. Og vi har lige fået inshallah optaget i ordbogen. Og hvad der er dansk, er jo i forvandling og til forhandling. Men vi har også samtidig en nationalromantisk bevægelse, der gerne vil konstruere et forestillet fællesskab, eller ideen om et forestillet fællesskab, som ikke alle kan være en del af. Og der foregår en slags gatekeeping her. Hvem må opfattes som værende dansk? Og der er så nogle sociale koder, opfatter jeg, man kan gøre brug af, der kan give dig lidt mere kapital af en art, og dermed
i højere grad blive mere tilbøjelig for accept af visse skal man sige, gatekeepers i den her danskhedsdebat. Jeg har nemlig spurgt lignende typer som Tusinddal og andre, kan man ikke udvide danskheden? Og det spørgsmål kan jeg mærke provokerer folk. Fordi hvem er jeg til at komme og gøre det? Og så kan jeg se nogle historiske paralleller med, at nogle gange får visse, lad os sige danskere med international baggrund at vide, at du er en gæst. Du skal ikke træde så langt ind. Bidrag med hvad du kan, men ikke bidrag med det. Ser du nogle mønstre her? Hvad må man bidrage med? Hvad skal man ikke stikke snuden for langt ind efter? Altså, jeg synes, der var mange ting i det, som du sagde. Altså, fordi man kan jo så sige, nu henviser du til Benedikt Andersen, og noget af det, som han jo understreger, det er jo, at den udvikling, vi er i, for eksempel, altså, han tager jo begreb, altså, ved du det her eksempel med printpressen, som blev opfundet, ikke? Og noget af det, som den var med til at gøre, det var jo, at den udjævnede nogle af de dialekter, eller meget lokale særpræg, som var. Og det kan man jo så sige, det er jo en af de ting, vi står i dag. Man kan måske godt høre sådan på tonefaldet, hvor det er, at folk de kommer fra i Danmark, for eksempel. Ja. Men kan man sige, de tydelige dialektmæssige forskelle er jo blevet visket ud. Det er det jo. Fordi at vi har fået homogeniserende tendenser rent sprogligt. Som for eksempel har været, at når man skriver dansk, så bruger man de og de ord. Det vil så sige, at alternative begreber, de forsvinder. Ikke? Og der vil jeg jo nok sige, at det er jo noget, hvis du gerne vil bevare dansk, bliver du også nødt til at være opmærksom på, altså rent sprogligt, hvad det er, du skal holde fast i. Fordi vi er jo så en anden type af accelereret, kan man sige, kulturel centrifuge, hvor det der med sprog. Og det er jo ikke alle sprog, det er nogle sprog, ikke? Altså engelsk, som du også var inde på, har jo netop fordi, at de medier, som vi benytter os af, ikke? Nu snakkede I om, at I lægger de her ting nok op på YouTube, ikke? Altså bare ordet YouTube. Altså hvad er det, der sker i de der rum, hvor vi lægger ting for eksempel af sproglig karakter? Der kommer for eksempel hele spørgsmålet omkring AI til at betyde. Altså AI er jo via sin måde at arbejde på jo også utrolig homogeniserende. Vi er jo vant til at tænke i, at globalisering måske betyder, eller det kan jo godt betyde en eller anden form for hvad nu det hedder, eksponering til mange, altså til en større variation af ting, ikke? Fordi verden bliver større, men der foregår jo lige så meget en homogenisering af forskelligheder. Og der vil jeg så sige, der kan et langt stykke hen ad vejen godt forstå, at der er nogen, der er bekymret ved den udvikling. Om det er AI, om det er brug af engelsk, om det er noget med, at der sker en eller anden form for udjævning af særpræg. Altså særpræg er del med spændende, ikke? Så lad os da endelig holde fast i dem. Samtidig med, at man kan jo så selvfølgelig sige, det som du startede ud med at sige, det var det ukendte. Jeg vil næsten mere gå ind og sige, at vi har jo at gøre med den delvis kendte. Vi har jo stadigvæk at gøre med mennesker, for det første, ikke? Men det er mennesker, der gør noget andet. Og så er der jo noget, kan man så sige, og det er jo det, som er typisk, og der, hvor vi altid skal være opmærksomme. Det er jo, når vi arbejder med kategorier. Fordi hvad er det, kategorisering gør? Det er jo en tendens til at udjævne forskelle. At gøre, at danskeren er en, muslimen er en anden. Ikke? Jøden er en, muslimen er en anden. Danskeren, og der kan vi jo gå tilbage i tid, ikke? Du nævnte selv det der med, at en måde at arbejde med danskheden på, det er ved at anvende negationen. Den er jo ikke ny. Tendensen og anvendelsen af negation, altså hele spørgsmålet omkring udansk, det kan du se hos Grundtvig, det kan du se længere tilbage, ikke?
hvor for eksempel negation til det danske var det svenske, eller det tyske. Så negationen som værende noget, der kan definere, hvad en bestemt type af dansk nation, altså hvad danskhed er, den er gammel. Men altså det, som jeg prøvede at sige, det var jo altså for det første, at danskhed kan og har altid været mange ting, men netop at hele spørgsmålet omkring kategorisering som en måde, jeg vil næsten sige, kategorisering som en måde, hvorpå vi validerer over for os selv, at vi ikke kan indgå i en dialog, er problematisk. Eller jeg vil ikke bare sige, at det er problematisk, det er farligt. Og det er lidt der, hvor verden står lige for øjeblikket, hvis jeg skal tage makroperspektivet på. Ikke? Fordi vi ser en og det har jeg ikke tal på, men det er en og nu hopper jeg måske lidt ud af min akademiske rolle, men vi ser en øget polarisering, og vi ser ikke mindst en øget polarisering på baggrund af en kraftig kategorisering, hvor man næsten ser hinanden, i hvert fald man kan godt se, at du har at gøre med et andet menneske, men det er alligevel et andet type af menneske, og dialogen forsvinder. Og jeg vil netop sige det der med, jeg synes, det er super fint, at du gik hen og snakkede med hvad var det, Thulesen Dahl for eksempel. Fordi dialogen er vigtig. Ja, jeg kan huske, han afviste globalisering som en reel faktor for udvandringen af det danske særpræg. Det gad han ikke rigtig at tale om. Jeg spurgte ham, i stedet for at sige, at X, Y og Z er for dårlige ud med dem, kan vi så ikke belyse noget af det gode ved dansk kultur. Altså, kan du ikke genopleve Kierkegaard eller H.C. Andersen, i stedet for at hakke ned på andre befolkningsgrupper, der kommer til af en grund og er i en sårbar situation? Der kunne jeg mærke, at det opbyggelige i samtalen stoppede. Og det kræver nok noget andet at gå videre ned ad den tangent, men det er spørgsmål, jeg stadig vil stille til mange i dag. Og det ironiske i Søren Kierkegaard er jo, han skrev sin doktorafhandling om ironi. I dag har jeg så forstået, at ironi er en afgørende social kode i Danmark til at forstå ting og tale om sårbare emner. Men Kierkegaard ja. Hvis lytterne skal tage én ting med fra indvandringsreligionshistorie i Danmark, hvad kan det så være? En ting? Ja. Sagde i den. Har du så nogle eventuelle anbefalinger af film eller viderelæsning eller andre relevante ressourcer, hvis de så skal sætte sig bedre ind i den? Altså religionshistorien, det vil være lidt tarveligt at anbefale, at man for eksempel læser noget af det, som jeg har skrevet, ikke? Men for eksempel den første ghetto, eller min disputat som Nørrebros indvandringshistorie, kan jo være noget af det. Jeg vil også sige, når vi for eksempel har gået med den jødiske indvandringshistorie, altså både Morten Tings og Ben Blüdnikows værker omkring jødisk indvandring. Ja, han har lige han udkom med en bog om marokkanske jøder i Danmark. Ja, det er Ben Blüdnikow, ja, som er rigtig fin. Så der er muligheder derude for at sætte sig ind i det. Ja. Men jeg vil sige, altså i forhold til det der med den ene ting, altså tænke efter, om det her nødvendigvis kun er noget nyt. Altså tænke i, at nutiden er jo blevet til og bliver til på baggrund og situeret en historie. Og den historie, der kan man altså finde nogle guldkorn til at forstå og perspektivere, hvordan verden ser ud i dag. Og med det sagt, så vil jeg sige tusind tak, Gabi Schmidt, for bidrag.